Hov. Hej med dig. Vil du gerne lære at brodere fladsyning og blive rigtig sej til en af broderiets vildeste teknikker? Kunne du godt tænke dig at lære, hvordan man starter stingen, syr stingen og hæfter enden, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med op. Til fladsyning så vil jeg altid anbefale, at man bruger en broderiramme eller en syring, som de også hedder. Den sætter vi på vores stof. Og nu starter vi lige med at lave nogle frie sting. Man sætter sin ramme på, der hvor man gerne vil sy. Hvis man skal lave nogle frie, lidt åbne sting, så gør jeg det, at jeg starter herover. Man bruger nemlig aldrig knuder i fladsyning, fordi man har det med at stikke op og ned samme sted flere gange. Så nu lader vi enden hænge her, så ved vi, hvor vi har den. Og så hopper jeg derover, hvor jeg gerne vil starte. Kan jeg lige holde fast på den her med min tommelfinger, så den ikke stikker af. Fladsyning syr man fra den ene side til den anden side. Jeg synes, det er nemmest at sy dem fra venstre mod højre. Så tager man sit sting, trykker igennem, så man hele tiden stikker ned i højre side og stikker op i venstre side. Man bestemmer selv, hvilken stinglængde de har, altså hvor langt selve stinget er. Men hvis man skal bruge det til tøj eller puder eller brugsgenstande eller sådan noget, så vil jeg altså anbefale, at man ikke laver stinget længere end 1 centimeter til 1,5, fordi man kan nemt ligesom komme til at hive fat i stinget og få trukket broderiet i stykker. Og så vil det også ligge og flagre, så man ikke helt har styr på det, der hvor det ligger. Ja, sådan kan man bare sy derud af. Når man synes, man har syet nok, så vender man det om på bagsiden og stikker nålen ind under det man har syet, uden at stikke igennem stoffet. Så klipper man tråden af. Så har man hæftet ind. Og det samme gør man så også med den ende, startenden, som vi har hængende der. Den tråder man lige. Hvis man kan. Der er en lille YouTube-video, jeg har lavet, der viser, hvordan man tråder nåle, hvis man har lidt problemer med det. Og så stikker vi også bare ind under stingene, vi har i forvejen. Og klipper enden af. Mere behøver man ikke at gøre. Den løber ikke nogen vejen. Bare sørg for, at det er sådan i hvert fald 2 cm, man lige får stukket ind under. Hvis man har et motiv, og hvis man gerne vil brodere stingene endnu tættere, så de ligger sådan rigtig fint og tæt, sådan som man kender den klassiske fladsyning, så sørg for at have dit motiv i midten af rammen. Det gør det nemmere at arbejde med. Og så kommer man ikke til at stikke ned i inderrammen. Så tager vi vores tråd. Når nu jeg har et motiv, som jeg gerne vil udfylde helt, hvor stingene ligger helt tæt, så vil jeg starte endehæftningen ved at stikke op og ned et par gange inden for motivets omkreds. Træk igennem, og så lige lade enden hænge der. Sådan der. Og så om på bagsiden. Den her form, den har en runding. Og rundingerne, de kan godt være rigtig svære at starte med, fordi man kan ikke helt lure, hvor langt det første sting skal være. Så derfor så starter jeg altid lidt nedefra og kører op i rundingen, og så vender man tilbage bagefter. Når du har en motivtegning, så er det ikke altid motivstregen kan forsvinde igen, så sørg for at få den dækket ordentligt, medmindre du ved, at det er noget, der kan stryges eller vaskes væk. Så lægger man sin sting, og igen kører fra højre til venstre. Stingene skal lægges ret tæt, så de kommer til at fylde fladen helt ud, og man ikke kan se stoffet igennem. Og det kan være sådan lidt en balancegang, og det kommer også lidt an på, hvilken en tråd man bruger. Hvis man lægger dem for tæt, så er der ikke plads imellem stoffets fibre, så vil det komme til at ligge og få stoffet til at folde.
Og hvis de ligger for langt fra hinanden, så vil man kunne se stoffet igennem. Når man laver fladsyning, så kan man hurtigt komme til at miste sin oprindelige vinkel på stenene, som ligger her. Og hvis man kommer bare en lille smule skævt på stingmellemrummet, så vil de ligesom begynde at vinkle. Så kan man gøre det, at her hvor de er kommet for højt op, hvis stingene nu lå sådan her, så vil man lægge stingene lidt tættere på hinanden. Og man skal holde øje med det ret hurtigt, fordi ellers så lige pludselig, så ligger de bare i sådan en helt skør vinkel. Men nu er vi kommet meget godt på her, så jeg fortsætter. Og nu er vi oppe i rundingen, så skal man til at lave stingene kortere. Og så finder man ud af, at i rundinger, der skal de sidste sting faktisk ikke være helt så korte, som man tror, for at rundingen fungerer. Fordi så vil det ende med at få sådan en spids, lidt mere dråbeagtig form, i stedet for den flotte runding. Sådan der. Nu er jeg så nået til toppen her, så gør jeg det, at jeg hopper om på bagsiden. Og så stikker jeg lige nålen ind under det, jeg allerede har lavet. Så vi får gemt springet væk. Sådan der. Og så fortsætter jeg bare dernede af. Sådan. Grunden til, at man har broderirammen på, når man syr fladsyning, det er, at man kan nemt komme til at stramme stingene for meget. Og hvis man strammer dem for meget, så vil stoffet ligesom sådan krabbe sig sammen. Og så vil det stå og flane, når man er færdig med sit broderi. Det er også nemmere at overskue motivet, når man har det spændt ud i sin ramme. Hvis rammen løsner sig lidt, så kan man lige bare trække her i den ene side stille og roligt. Så det bliver stramt som et trommeskind. Når der så ikke er mere tråd, så kan man hæfte enden på 2 forskellige måder. Enten kan man stikke ind under det, der har været, ligesom vi gjorde før. Eller man kan gøre, ligesom da vi startede. Så man bare stikker op. Kører op og ned et par gange. Trækker tråden igennem. Så klipper man enden af. Sådan der. Et lille ekstra pro-tip, når man lægger arbejdet fra sig, eller hvis man lige midlertidigt er færdig med sin nål, så sæt den fast i dit arbejde i stoffet. Fordi ellers så kan de godt lige pludselig stikke af de små nåle, og så er der nogen, der træder den op i foden, eller den bliver væk for evigt. Så det var det. Fladsyning 101. Tak fordi du kiggede med i dag. Det var første omgang af fladsyningens fantastiske verden. Der kommer en hel række videoer med fladsyning. Det kan nemlig rigtig meget. Der er ophøjet, og der er polstret, og der er alle de forskellige typer materialer, man kan lave fladsyning med. Så følg med her på kanalen, så du kan blive mega sej til at brodere fladsyning. Du kan også snige ind på Instagram eller min Facebook, hvis du godt kunne tænke dig at se, hvad jeg finder på med nål og tråd. God fornøjelse og rigtig god hygge.